Hvad så alle sammen, og velkommen til Samsø Festival 2024. I år er vores Scarlet Pleasure, og det som vi selvfølgelig alle sammen ventede på, det kom til sidst, og det var Water Life. Okay, stop lige der, tak der. Water. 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 Don't know. But fuck what they are saying. Water. Water night. Water night. What a beautiful, beautiful ride. Efter Scarlet Pleasure, der var der Benjamin Hav. Og der synes jeg lige, I skal høre lidt derfra. Og dine øjne siger goddag. Har du kun en ting jeg ved? Du er den dejligste baby. Hey, hey. Jeg har tænkt på, hvad du er. Du ligner en, der bærer på et ord. Men hvor langt skal vi gå for det nok? Husk at gøre lidt, til vi står nede i kælder. Ikke lige nu, hvis du går, når det gælder. Hvis det nu er farvel, og du rejser, skal du vide, at mit liv med dig, det var en leg. Jeg vil gå gennem Esbjerg, torden og regn. Så længe det med dig. Vi var unge, så det kan vi lade fejl. Men jeg ved bare, vi finder en vej. Gennem Esbjerg, torden og regn. Så længe det med dig. Så er der simpelthen det fedeste nogensinde. Vi skal høre, der kommer Top Gun, så kommer der også nogle andre, Svea S blandt andet. Så det bliver super fedt i dag. Det der gør mindst om hele livet har jeg ventet på det næste. Vil du vide hvad der egentlig er det bedste? Nogle gange går jeg tidligt i seng og drikker grøn te, men det bliver ikke i aften. For det handler om balance. Sen lidt og god fest kommer kun, hvis du føler at du har fundet din balance. Op i min tur på en vægter. Lyse morgen og se den energi, den gas på mig. Det er fandme et skønt sted, der behøver jeg at sige det til dig. Det er for altid, jeg vil blive ved dig. Mine følelser, dem har jeg kendt til dig Samsø. Nogle gange har vi synes på, der stress på, jeg er altid med dig. Baby, bare slap af, baby, bare slap af. Hvad vil I gøre, hvis I kun havde en dag tilbage at leve i? Jeg tror, jeg vil røve en dreng, når så fang mig. Tag en uden og betal, det kan rende mig. Hey, sidste måltid på Bambari, yeah. Og ret fedt, der til at tage. Står i bare i kasse, du får bælgeløs. Tjene hunden vand for et barn, råb til det nye. Lidt i nye, ikke at tage. Så når der kun er en dag tilbage, lidt i nye, ikke at tage. Vi går alternativ vej, mand.
også her. Fra Samsø-lejren. Jeg ved godt, det er dårlig mikrofon, og der måske er noget fedt og noget forskelligt, som forstyrrer her. Men lige nu er jeg hjælp med på stor scene. Dig og mig. Spil for dine egne og imod. Dig og mig. Så hvis du ligger og tænker og ikke gider det længere, så husk at alting går op og ned. Lykken den vinder, og jeg tror du glemmer, at hvis du går, så går jeg med. Der kommer noget ice cream og noget lækker. Se mine jeans, Charlie Hancock. 200 ruder i min linser, Charlie Hancock. Føler os, når jeg rammer OB, Charlie Hancock. Situationen er blevet sticky, Charlie. Let's go, let's go, let's go. Hej, velkommen til endnu en dag på Samsø Festival. Faktisk lørdag i dag. Okay. I går var nok den top 10 bedste dag i mit liv faktisk, fordi at jeg fik billedet med Ejskid og Unge Jens. I dag så kommer de mest hardcore program. Vi snakker Andreas Odbjerg, vi snakker Ida Lauerberg, vi snakker Pil. Og så til sidst Rasmus Sebak, som slutter hele festen her på Samsø Festival af. Lyden på den her koncert er ikke særlig god, derfor har jeg klippet en masse ud af den. Det bliver lidt kortere, og det skyldes simpelthen, at jeg stod et dårligt sted, da jeg optog.
Hvis vi styrte med højde, hvis vi kun havde dag til dag, vi skulle dø. 2, 1, tak for i år! Tak, fordi I har set med. Tak til min kameramand, Vilas. Like og subscribe, og så ses vi i den næste. Det er jo for vildt. Altså, det er jo for vildt.